Halløj så folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som det er, der er Mr. Forsing, og vi skal have en lille vlog. Whoop fucking whoop, så vi æder med i gang. En ny vlog, en ny uge, masser af informationer, og jeg ved fandme ikke hvad. Og jeg har faktisk også skrevet nogle spørgsmål ned fra den sidste video af, så jeg kan finde dem her. Både spørgsmål og emner, jeg ved ikke hvad. Men aller først kommer vi ikke udenom, jeg har rundet 9.000 subs. Og jeg fatter det stadigvæk ikke, at det fucking bliver ved med at vrimle ind med subs. Som der vil se, det jeg laver, det gør mig så utrolig fucker og glad. Det er så fedt, selvom at noget, som jeg sådan har startet, dengang jeg ikke havde noget at lave, som jeg så... Efter jeg så begyndte at få succes på YouTube, så begyndte jeg også at få succes på mit arbejdsmarked. Jeg ved ikke, om det har haft noget at sige, at fordi jeg fik succes på nettet, har gjort sådan, at jeg har fået det fantastiske arbejde, som jeg har i dag. Og simpelthen, at tingene, de kører sgu bare for mig. Altså, jeg sidder i en fucking villa, jeg sidder med en stor bil, og jeg har råd til alt. Og jeg har det sjovt, når jeg er fri, hvis jeg ikke er på arbejde. Altså, det er jo så fucker vildt, og I skal have utrolig mange tak for, at I gider at se det, som jeg laver. Jeg håber i hvert fald, at I føler jer underholdt næsten hver gang. Det kan ikke være lige godt hver gang, men næsten hver gang. Og ja, jeg er ligesom kommet så langt, at jeg kan sgu ikke holde det skjult mere. Jeg har prøvet at komme ud med nogle hentydninger. Jeg har også sagt, hvor jeg arbejder, det, men folk, de bliver ved med, hvad er dit arbejde? Hvad er dit arbejde? Hvad er dit arbejde? Og ja, hør nu godt efter. Prøv. Kom. Okay, hør nu hvad jeg siger. Jeg arbejder på et mejeri, hvor jeg pakker noget ost og laver ost. Og alt muligt andet, som man laver på et mejeri. Okay? Og det gør jeg nede ved Herning. Noget der hedder Nørbio. Okay? Så kommer vi til det mest irriterende. At jeg uploader en vlog, og så kommer der et spørgsmål om, hvornår der kommer mere FIFA ud. Ja. Så er der også en, der spørger, om jeg stadigvæk laver det der shoutout ting. Jeg går ud fra, at han hentyder til VKY. Det var sådan set ikke meningen, at det skulle være direkte shoutout til folk. Det var bare meningen, at jeg skulle sådan kigge på kanaler. Jeg fik også kigget på en 40 stykker. Og jeg må godt nok indrømme, at jeg har ikke haft tid til rigtig at kigge på noget, nyt. Jeg har haft nogen, som... Det der kunne jeg faktisk godt tænke mig at lave en VKY på, men så er det ligesom blevet ved det. Og det er i bund og grund, fordi jeg ikke rigtig føler, at jeg har tid til det. Man skal jo også have lysten til at optage og... Det er lige med VKY, det er utrolig meget arbejde fra min side af, at skulle sætte sig ind i kanalen og finde ud af, hvad man skal sige. Og sådan. Det skal også være sjovt for jer at høre på, jo, på en eller anden måde. Så lige nu, der har jeg ingen planer med VKY. Måske når jeg begynder at få lidt mere ferie. Sådan. Så, måske. Måske! Så er der en, der foreslår en vlog hver uge. Det her, det er tredje uge træk, hvor jeg har en vlog. Så ja. Så er der en, der spørger, hvor jeg købte min nye controller henne, og det er den her Logitech F310, der er tale om. Medledning? Det er F310. Og den minder så meget som muligt som en Xbox controller. Så fik vi lige det på plads. Hvor jeg købte den henne, når jeg skal kigge på gear, som en controller eller en mus eller et eller andet, så plejer jeg faktisk at gå på EDB-priser, men næsten hver gang, der ender det med, at jeg køber det ved noget, der hedder Phoenix Computers. En, der ligger over i København. De er hurtige til at levere, de har en god pris, så ja. Det er simpelthen der, jeg har købt den her gang. Det kan være, at næste gang, så køber jeg det et andet sted. Hvem ved? Forresten, kan du ikke lave noget Sims 3? Nej. I vil ikke se mig spille Sims 3. Det bliver nasty, hvis jeg gør det. Så er vi igen, Mr. Fox. Kan du lave noget Counter-Strike Source? Måske, men nok ikke en serie. Det tror jeg ikke. Fordi jeg bliver skudt hele tiden. Jeg bliver sur.
Måske lige en gang imellem. Nu må vi se. Så er der en til. Kommer ikke snart mere WoW op. Jeg er ikke lige i mit World of Warcraft måde lige nu. Det er noget, der kommer over mig lige pludselig, og så skal der bare spilles World of Warcraft, og så laver jeg næsten ikke andet. Der kommer noget på et tidspunkt, det lover jeg, og men bare ikke lige for tiden. Lige nu der er der faktisk primært FIFA, som jeg er dybt begravet i, og har været det i lang tid. Jeg tror også, jeg er det i noget tid nu, fordi jeg synes virkelig, det er fucking awesome spil. Mr. Forsing, hvad optager du med? Fraps. Jeps, og så til allersidst, så kan jeg kun sige, at jeg har fået en ny baggrund, fordi der var en gut, der har kontaktet mig. Og jeg synes virkelig, den er ultra fed, og I skal tage og gå ind og se på hans kanal. Hvis I går ind på min YouTube-kanal, så oppe i højre side, der er der sådan et link op i mit banner, hvor der står designer. Tag og tjek ham ud, han hedder... Jeg ved ikke rigtig, om jeg tør at sige navnet, fordi jeg er bange for, at jeg udtaler det forkert. Men nu prøver jeg. Han hedder Zyncid. Z-Y-N-C-I-D. Ikke også? Zyncid, ikke også? Han er virkelig awesome. Han er også faktisk ved at kreere et nyt logo til mig. Tag og tjek ham ud og se hans kanal. Han har blandt andet også lavet andre baggrunde til folk, så jeg ved ikke, om han... Jamen, han selv har vist baggrunden og logo og altså noget, så tag og tjek ham ud. Men det var sådan set det, jeg har valgt at bringe frem i den her vlog. Hvis I kan lide at se dem her, så hit den der thumbs up der, fordi det er så fucking awesome at få så meget fucking fed feedback fra jer. Og så lige en enkelt hate, som man bare lige skriver og roller op, og så er du sat på plads. Hvad du ikke en meter? Jeg er bare en newfaglænder, der bare sidder her og tuder. Og så er jeg pisse træt af ham Fosing, han bare skal larme, når jeg prøver at få en lur. Det er virkelig irriterende. Jeg bryder mig virkelig ikke om det, det gør jeg altså ikke. Ja, det var bare det, jeg vil sige. Tak fordi I så med, og indtil næste gang. Hej.